Tiden er inde til endnu en video. Jeg forsøger at male en høne med Sennelier oliepastelfarver. Jeg indrømmer dog, at det egentlige formål med videoen er at lære at bruge DaVinci Resolve's multiclip timeline. Den funktion gør det meget nemmere at skifte mellem kameravinkler undervejs. En anden ting, jeg har lært ved at lave den her video, det er, at man ikke skal bruge en gimbal som stativ. Det er den ikke egnet til, og det er den heller ikke bygget til. Det er årsagen til, at billedet ryster, når man ser det fra den ene kameravinkel. Ja, det var alt for denne gang. Tak fordi du kiggede med.